Jeg hedder Frida og går på Glamsbjerg Efterskole. Fællesskabet på Glamsbjerg Efterskole er unikt, fordi der er så mange forskellige personligheder. Altså, der er altid nogen, som der passer til ens selv. Så man kan altid finde nogen at være sammen med, eller prøve at hænge sammen med nogle typer, man måske ikke lige tænkte, at dem ville man komme godt ud af det med. Men alle er bare mega flinke og udadvendt. Og jeg synes faktisk, at det, at skolen er ret lille, er bare mega fedt, fordi så kender man ligesom alle og har haft sådan en rigtig samtale med alle. Og det gør nok også bare, at folk kommer tættere ind på hinanden, og at man får flere venskaber, efter vi er færdige. Eller jeg er faktisk 100% sikker på, at jeg kommer til at holde mine venskaber, som jeg har dannet her.